Men som enlig mor, hvorfor var det så, du valgte at få et barn uden en partner? Det er fordi, det fungerer ikke med partner i mit liv. Jeg fungerer bedst alene. Og jeg havde den drøm om en stor kernefamilie. Det blev det så ikke lige. Det blev en familie med mange børn, og det ville jeg gerne have, og det har jeg fået. Så den del er blevet opfyldt. Hvad gør du dig så tanke om, at du er enlig mor uden en far? Hvad skal man sige? Altså i dagens Danmark er det jo overhovedet ikke noget usædvanligt syn, så det fungerer meget fint. Så det gør jeg mig egentlig ikke så mange tanker om. Men altså har nogle af børnene kommenteret på dit valg? Nej, det har de aldrig gjort. Aldrig. Og de har aldrig klandret mig for, at deres far ikke lige er i nærheden, eller at det er anderledes end andre børn. Tværtimod. Så du har mødt... Eller hvad? Hvilken reaktion har du mødt? Altså fra mine børn har det været positivt, men fra omverdenen har det været både positivt og negativt. Altså der er jo mange, der ikke helt forstår mit valg, og har tænkt, at hun er da underlig, og hvad hun mærkelig er, hvorfor gør hun det, og ja, hun er nok en luder, eller ja, hvad de nu kan finde på. Det vil der jo også være. Til gengæld har der også været mange, der har taget hatten af og har sagt, jamen sejt, og altså så lidt af hver.